Yo-Kai Watch. Er det ikke bare en eller anden ligegyldig Pokémon-klon, der kun er populær i Japan? Men hvad nu, hvis man rent faktisk spillede det? Ikke for længe, lad os sige et par dage. Kan man så få noget underholdning ud af dette underlige spil? På overfladen ligner det rigtig meget Pokémon. Du skal samle masser af kreaturer ved at kæmpe mod den og udforske verden. Men det er nok også det eneste, de har til fælles. For Yo-Kai Watch er på mange måder anderledes, og man skal nok selv spille det for helt at forstå fascinationen ved det. Nu er det jo 3'eren, så jeg vil ikke gå i dybden med alle forskelle og spilmekanikker, for i bund og grund er det stadig de samme som i forgængerne. Den største forskel er nok, at du ikke længere spiller en enkelt person med én storyline, men nu spiller du både som den velkendte dreng fra 1'eren og 2'eren, og sideløbende som en pige, der for første gang træder på scenen her i 3'eren. Deres historier foregår i forskellige byer, og du kan frit skifte mellem de to til enhver tid. Drengen er flyttet til BBQ St. Petersburg, mens pigen er i mere velkendte arealer i Springdale. Kortet er som vanligt stort og med masser af detaljer, hvilket dog også betyder, at der er lange løbeveje. Så jeg vil anbefale, at du får fat i en cykel hurtigst muligt ved at klare de respektive sidequests. Historien giver god mening og forklarer også, hvorfor drengen skal starte forfra med at samle yokai. Han er jo flyttet, og i det, der svarer til USA, skal man bruge en ny Yo-Kai Watch, da den gamle ikke længere virker. Begge børn bliver hurtigt til små detektiver, der hjælper folk med deres problemer, der typisk har et eller andet med Yo-Kai at gøre. Er du ikke i gang med en af de mange sidemissioner, så kan du lede efter flere Yo-Kai, f.eks. under biler, i træer, you name it. Et lille radar hjælper dig med at finde dem. Now, let's see what's next. Mens du løber rundt, møder du mange sjove personer som Blunder og Folly, der arbejder på The Y-Files. Men ikke nok med det, så møder du i BBQ også påfaldende mange yokai, der har med mad at gøre. Som for eksempel Salty Bacon. Generelt er der som vanligt rigtig mange ordspil og vittigheder, og dialogerne er mega sjove. Dog skal du være indstillet på, at spillet er meget japansk. Og det kan til tider godt blive lidt for meget og lidt for cringy. Den største forskel til forgængerne, udover den todelte historie, er nok kampsystemet. Overordnet er det det samme som før. Dine yokai kæmper selvstændigt, men du kan fortsat understøtte dem for eksempel af soulmate-angreb, hvor du spiller en række minispil med styluspennen. Efter et stykke tid bliver de dog lidt repetitive, selvom der er nogle nye i forhold til forgængeren. Det store nye er, at man har tilføjet et mere taktisk element. Du har nu en lille grid, som du positionerer dine yokai på, og det lykkedes rigtig fint. Sætter du dem for eksempel ved siden af hinanden, bliver deres angreb stærkere, og sætter du dem bag ved hinanden, så beskytter den forreste de andre. Det giver en god mulighed for at have mere indflydelse på kampen, der kan variere ret så meget i sværhedsgrad. Så var der alligevel noget underholdning at finde i Yo-Kai Watch 3. De mange små ændringer og tilføjelser i forhold til forgængeren fungerer rigtig godt, og Yo-Kai Watch kan sagtens samle op med Pokémon. Let's see what's next.